Det er i dag den 15. maj 2025. Det er en torsdag. Vi er på Marselisborg Lystbådehavn ved Aarhus. Og vi har her min Nimbus 32 DC Ballista, som er blevet klargjort til at komme i vandet her den 20. maj om 5 dage. Så jeg vil lige gennemgå bunden af den her, så man kan se, hvordan det ser ud, inden den kommer i vandet. Bunden har i år her i april blevet skrabet helt ned til den originale primer. Der var rigtig mange lag af bundmaling, der havde kaget sig op efter årene, så den trængte til at komme helt i bund. Så det var en ordentlig omgang at få skrabet det ned, og så kom et nyt lag primer på, og så 2 lag ny bundmaling. Vi prøver at se, om man kan filme finishen her. Borgpropel, som har fået en gang Trilux drevmaling også, og en ny propel i år, og ny tæresink. Fribordet er naturligvis også blevet poleret og vokset. Der er ikke rigtig nogen skader at se. Det er malet med international maling i en farve, der hedder Dover hvid, som bliver noget lysere, når den kommer i vandet. Der er en ny borgpropel med nyt tæresink. Og motorerne, eller dreven har også fået, og propellerne har fået en gang Trilux drevmaling også, samt trimflaps. Der er kommet nyt tæresink på, trimflaps i begge sider. Der er kommet ny tæresink på drev i begge sider. Ja, og der er kommet ny tæresink herinde under på begge drev. To propeller. Fylderen til Ecolor. Det er de her produkter, jeg har brugt. Det er Trilux til drev, og
til bogpropel. Så fik den et lag med det her gel shield, og der gik en hel bøtte af det til, og så har den fået 2 lag af det her Micron 350W. Der gik 2 af de her malerspande til. Men jeg laver en video om et par dage, når båden den er kommet i vandet, så man lige kan se selve båden indvendigt.